Selvom den ryster og rasler, går det fremad i flotteste stil. Jeg købte den i Assens, hvis en, der her Strøger, har et teglværk. Ham har jeg købt den ved, dengang vi skulle have guldbryllup. Min hustru og jeg, det var i 6. Nu har vi haft krondiamant i mellemtiden. Også. Og jeg blev 90 i går. Den er jo fra 1920. Den er 103 år gammel så. Og jeg kan også godt fortælle, hver gang der gik 50 sekunder, så kørte der sådan en ud fra samlebåndet. Det blev jo lige godt til nogle 70 i timen. Nu til dags, så er de 62 sekunder om at lave en bil. Og det blev kun til... Det blev omkring ved 50 biler i timen, så det var lige godt foran dengang. Men det er de stadigvæk. Så har de slået rekorden jo. Det er jo fantastisk, at de... At det, men der var jo heller ikke så mange komponenter i sådan en. Altså... men alligevel. Ja, så kan du jo se, der er ingen gæster. Du kan se underrettet der, der er tre pedaler. Og den yderste til venstre, det er både kobling og først og anden gear. Når den bliver trådt i bund, så er den i først gear. Og midt imellem er den i fri gear, og så når vi slipper den, så er den i høj gear. Og hvis vi så skal bakke, så skal jeg jo først træde den i frigear, altså i midterstillingen, og så træde på den midterste, så bakker vi. Og den yderste højre, det er bremsen. Og den bremser på kardangen. Og hvis det så er lidt snevejr, så hjælper det aldrig en pind, for så kører det en hjul baglæns og den anden forlæns, og så fortsætter vi. Sådan virker det. Og hvad så med at give gas? Ja, det er håndtag. Håndgas. Det er håndtag, der sidder her under rattet. Det er gaspedalen, eller speederen. Og vi ved. Så er der en håndbremse over til venstre? Ja, det er håndbremsen. Og så automatisk, så går den i frigear, når jeg tager håndbremsen. Jeg siger gerne, hvis vi skal skynde os at bremse, så tager vi håndbremsen og træder på forbremsen, så har vi gjort, hvad vi kunne. Alle går og driller mig, de siger, haha. Er det årgang 1904, haha. Men jeg tager mig bare ikke af det, haha. Bilen er det bedste, som vi har. Når du og jeg... Går det fremad i flotteste stil. Selvom den